Er det også nu? Ja. Velkommen til The Gamer Elite. Jeg er ikke The Gamer Elite, det er min lillebror. Han er i baggrunden og sidder og spiller. Hej til. Det er Island, tror jeg. Ja, det er Island. I PS3. Ja. Så jeg tænkte, lad os spille noget Happy Wheels, for jeg keder mig fucking meget til. Hvilken bane. Ja, jeg keder mig lidt, men jeg kan godt se, at den er sgu lidt langsom i dag. Den lagger lige pænt meget. Det må I sgu lige undskylde, siger jeg. Men det er også en af vores første videoer. Det er faktisk vores første video. Vi har haft en del problemer med det, og ja. Og nu kom den, kan jeg se. Og vi bruger Bandicam. Jeg har ikke købt det, så der står det oppe i Bandicam, hvor jeg kan komme ind for det. Det er helt gratis at tage. Jeg er sgu også en fordel. Emil, prøv lige til stille. Jeg koncentrerer mig lige her. Eller, hvad sker der, mand? Der er et eller andet, der... Jeg tror, den der luftproblem, fordi... Hvorfor kan jeg ikke komme op? For satan. Kom nu op med de retard. What the fuck, så lige det der med hovedet der? Det synes jeg er sjovt. Jeg fucking trapper igen, mand. Hvad er det for et lortebane? Ikke det der igen, mand. Nej, lad nu være. Lad nu være. Nej, jeg mistede musikken. Nu ligner jeg ikke en retard mere. Hvad skal jeg hoppe over? Hvad fanden? Emil, kan du ikke lige være lidt stille? Er du sindssygt en dårlig bane, mand? 0-3 herfra. Hold kæft noget lort, mand. Kæft en bøsse. Jeg skal komme tilbage. Hvad fuck laver du, mand? Sidder ordentligt bager, mand. Altså din skyld, Jesper. Hvorfor kan du ikke bare sidde ordentligt, lille snot unge, mand? Gå i bøger med dig. Ej, din kæft. Hvad sker der lige for dækket, mand? Så lige at spille! Retard, mand. Fuck, kører på juice, eller er det lemon? Hvad fanden? Fuck. Officielt jeres baser. Altså i spillet. Fuck! Shit! En griner level. Wow. Min røv. Okay, det her, det er virkelig sygt, mand. Nej! Fuck, mand. Den er jeg nødt til at prøve igen. Hvad fanden laver du, Jesper? Jeg sidder bare og slapper af. Nu kæft, mand. Det er et lille bøsum. Backflip. YOLO. Hvad sker der med dit hoved, mand? I believe I can fly. Split. Du kunne ikke flyve. Nej, du kunne heller ikke finde ud af at være en ordentlig dreng. Shit. Fuck, det går stærkt. Pis. I mister afsted med cykelhjem. Det er ordentligt med et lille bøsserøv. Split. Prøv at se hurtigt. Så er vi igen, Danny, igen. Du skal ikke sidde og tænde på sådan nogle døde zombier. Hvad skete der lige for det? Jeg fik lige en pik gennem hovedet. Jeg lever stadigvæk. Se det der barn der bag. Prøv at se Jesper bagved, mand. Jeg tror, jeg mistede mit ben. Pis.
Lad os prøve en anden bane. Den var ikke helt så god, den der. Det var meget sjov, men... Hvad er det for en? Careful to the red ones. Harponer. Oh, I believe I can fly. Superman. Ej, pis. Hvad laver du, cykel? Fuck laver du, Jesper? Ej, lad os kalde ham en anden Jesper. Det lyder sgu lidt åndssvagt. Lad os kalde ham... Nej, lad os kalde ham Bo. Nej, shit, han hedder Bo nu. Nej, ikke Justin Bieber. Justin Bieber i hvert fald ikke rigtig. Bo. Selv hans mor hader ham. Syg level. Fuck, det er virkelig godt lavet det her. Jeg kan ikke helt finde ud af, hvordan man kører. Jeg skal lige se. Press space to start. Nå, sådan. Den er god. Den er faktisk rigtig god. Den har ikke fået nogen stjerner, men den er virkelig godt lavet. Wow. Det er også klart. Den er jo sej, den er mega godt lavet, men jeg ved ikke, hvordan fanden de har lavet. Den er lidt kedelig, vil jeg sige, men det er jo også svært at få noget mere kraft på motoren, når den er sådan... Sølv i dækket. Det var lidt dårligt, men det kan de ikke lave noget ved, sådan er det i alle vejer. En lille smule kedeligt. Synes det griner, man kan køre i. Ja, men fint nok, ja, det siger jeg også. 8 ud af 10, synes jeg. 8 ud af 10? Ja, jeg synes 8 ud af 10, den synes jeg faktisk var okay. Lidt kedelig, men... Det var grafikken, der var højst. Den var sgu meget fed. Nå, jeg tror, jeg vil slutte nu. Vi ses. Subscribe for flere videoer. Jeg skal nok lave nogle. Vi ses.